Vi har valgt at bevise cosinusrelationerne for vilkårlige trekanter. Det her gør man ved at opdele en vilkårlig trekant i to retvinklede trekanter. Den her nye side i de to trekanter kalder vi for H, og det punkt, den rammer siden B på, kalder vi for D. Man starter med at opskrive Pythagoras sætning for begge trekanter. For den første trekant vil det lyde som følgende. Her i den her trekant vil det lyde, at det er H i anden, som er den ene katete, plus den anden side i anden, som her lyder som B minus x i anden. Og det er grundet, at det her lille stykke, som er trukket fra, hedder x. Derfor kommer det til at lyde sådan. For den anden trekant, så har vi den ene katete H igen i anden, plus den anden katete x i anden, som giver hypotenusen A i anden. Herefter isolerer jeg H i anden for begge sætninger. Så kommer det til at lyde som følgende. H i anden er lige med C i anden minus B minus x i anden, og herover lyder det som H i anden er lige med A i anden minus x i anden. Nu kan man så se, at H i anden står alene i begge sætninger, og derfor kan vi så sætte dem over for hinanden. Så kommer det til at se sådan her ud. Herefter isolerer jeg C i anden ved at plusse med det her led B minus x i anden på begge sider. Derefter kommer det til at lyde som følgende. C i anden er lige med A i anden minus x i anden plus B minus x i anden. Det næste jeg så gør, det er at ophæve den her parentes. Og det kommer så til at lyde som følgende, som vi også har lært omkring kvadratsætningerne. Ved de to faktorer kommer til at stå i anden, altså med plus, og det dobbelte produkt kommer til at stå som minus. Her kan vi så se, at der var x i anden her, og så x i anden herfra er også her. Og da de står har to gange et i minus og et i plus, kan vi blot trække dem fra hinanden, og så kommer det til at lyde som følgende. C i anden er lige med A i anden plus B i anden minus 2bx. Problemet med den her sætning er, at der siden x står tilbage, men den kun findes i den ene retvinklede trekant. Til det her kan man benytte cosinusrelationerne for retvinklede trekanter. Her prøver vi altså at finde ud af, hvad søren x er, så vi bruger den sætning, som vi kender, der hedder cosinus til en vinkel, er lige med den hovedliggende side divideret med hypotenusen, hvilket i det her eksempel er x divideret med a. Den her omformer vi så x kommer til at stå alene, og så indsætter vi blot x værdi ind på x's plads, og så kommer cosinusrelationen til at lyde som følgende, som man kender den. Herved er cosinusrelationerne i vilkårlige trekanter bevist.